Hvis man befinder sig i udlandet, kan det være lurt at være opmærksom på tegn og symboler rundt dig. Disse kan være indikationer på, at du er en udvalgt og ikke en person, som forfølger falske idealer. Du er den typen person, som ikke kan lade, som om du er noget, du ikke er. Og hvis noget ikke føles rigtigt, vil du hellere forlade situationen end at være uærlig. Du har en evne til at opdage falskhed hos andre, og dette skiller dig ud som en udvalgt. Du er ikke tilfreds med at bare vente dig gennem dagliglivets rutiner. Og du tror, det må være mere ud der for dig. Tanken på at passe ind og følge samfundets regler føles som en fælde for dig, og du forstår, at livet har mere at tilbyde end bare en vanlig job. I livet bliver vi ofte holdt tilbage af begrænsninger, som virker og holder os fast på et sted. Men vi ved, at det findes en stor og fantastisk verden derude, som er langt mere end bare gennemsnitlig. Vi vælger at tage den mindre rejste vejen, en vej som mere anderledes end det de fleste vælger. Vi ved, at dette valget vil forme livene vore på unikke måder. Som det udvalgte er vi stærke og møter de hardeste kampene. Livene vore er ment at være fyldt med udfordringer helt fra begyndelsen. Disse vanskelighederne tjener et formål. De gør os stærkere og klogere. Når vi navigerer gennem mørke og vanskelige tider, udvikler vi færdigheder og forståelse, som gør os i stand til at vælge andre gennem deres kamper. Vore erfaringer gjorde os til et fyrtårn for de, som er fortabt eller har det vondt. Ved at konfrontere og overvinde vore egne udfordringer, gjorde vi vejen lettere for dem, som kommer efter os. Hver smerte, kamp og udfordring har en hensigt, ingenting er bortkastet. Disse erfaringerne hjælper os at vokse åndeligt og giver os visdommen, vi trænger for at gøre verden til et bedre sted, selv i vore tøffe tider. Du har altid følt dig anderledes og har altid søgt efter sandheden. Du er en hjælper for andre og ønsker at gøre livet bedre for menneskene rundt dig. Du stiller spørgsmål ved tingenes tilstand og udfordrer det andre tror på og søger en dybere mening i livet. Du er drevet af nysgerrighed og ønsker at udforske og forstå tilværelsens mysterier. Du tror på, at svarene ikke altid findes uden for dig selv, og du graver derfor dybt for at forstå både livet og dig selv. Og være det svarte forret i familien din er et andet tegn på, at du er unik og udvalgt. Du har altid følt dig anderledes og kan til og med have lurt på, om du var adopteret. Du går ofte en anden vej end familien din, og dette gør dig speciel. Hvis din politiske overbevisning er anderledes, eller hvis du ser verden på en unik måde, som andre ikke forstår, kan du føle dig ensom eller isoleret fra familien din. Det kan være som at marchere til en anden tromme, der ingen hører musikken du spiller. Det kan være vanskeligt at føle, at du er i en egen verden, mens du er omgivet af mennesker, som burde føles som hjemme. Men dette kan også være et tegn på, at du er ment for noget større end at bare passe ind. Selvom du har blivet behandlet dårligt eller udnyttet tidligere, vælger du fortsat at være snil og gøre gode ting for andre mennesker. Dette skyldes, at du har et rent hjerte, og det er en vigtig grund til, at du er en udvalgt person. Du er typen, som naturligt ønsker at gøre folk lykkelige, selvom du nogle gange lader dem tage mere fra dig, end det burde. Dette er fordi du virkelig elsker at hjælpe andre. Det ligger i DNA'et dit. Selvom nogen kanskje tror, de udnytter dig, tillader du det, fordi du er en naturlig giver. Og du føler dig mest levende og mest dig selv, når du giver til andre. Selv om du ikke får mye igen for det, er din gavmildhed et tegn på, at du er en speciel person, udvalgt til et større formål. Du har en indre viden, som inderst inde fortæller dig, at du er ment for noget stort. Du føler dig som en gammel sjæl og har en længsel efter et andet sted, som du føler dig hjemme. Du er her for at forandre ting og gøre verden bedre.
selvom du mislikes af nogle mennesker. Dette kan være forvirrende, specielt fordi du er et godt menneske. Grunden til, at nogen misliker dig, er, at lyset i dig fremhæver mørket i dem, de delene, de ikke er stolte af. Etter hvert, som du vokser rundt af lige, vil du fortsætte på din rejse og fortsætte at følge dit indre kald. Det indre lyset dit vil skinne klart, og mange vil elske dig for dette. Men nogen kan reagere negativt, og det er vigtigt at forstå, at dette handler om dem og deres problemer, ikke dig. Lad ikke nogen dæmpe lyset dit. Fortsæt at være den fantastiske person, du er, og giv slip på negativitet. Stol på, at universet er på din side, og husk, at du er vejledet og beskyttet. Ikke bekymre dig for de, som ikke forstår dig, bare fortsæt at skinne, fordi du har en større hensigt. Du tror på en højere kraft, mens andre kanskje ikke respekterer åndelige idéer. Du har dyb respekt for universets eller Guds kræfter, og ser ting, som andre kanskje ikke ser. Du forstår, at alt udspiller sig i henhold til en højere plan, og du er en lysarbejder. Dette er dit sande kald, at bringe lys og kærlighed til verden på grund af dette vigtige opdrag. Du har fået, du er guidet og beskyttet af højere magter. Du trænger ikke at være red for noget, fordi du er på en sti, som er lagt ud specielt for dig, og du er ikke gået der alene. Så mine venner, hvis du ser disse tegnene, som vi har diskuteret i videoen, du bør lytte til samtalen. Det er et tegn fra en højere magt, som opfordrer dig til at opfylde et opdrag, mens du lever på denne jorden. Hvis du fortsat ser, du er en del af den trofaste familien Wisdom Nuggets. På grund af dig kan jeg lave flere videoer og tilbyde indsigtsfulde magt, som opfordrer dig til at opfylde et opdrag, mens du lever på denne jorden. Hvis du fortsat ser på, er du en del af den trofaste familien af Wisdom Nuggets på grund af dig, kan jeg lage flere videoer og tilbyde indsigtsfuld visdom. Tak for, at du er en del af denne familien. Jeg ønsker dig et velstående liv, hvor du modtager fantastiske velsignelser i dag.